Jeg tror, jeg vil have noget morgenmad. Så er det bare med at vente. Det bliver dejligt at spise noget dejlig morgenmad. Sådan der. Hvem er du? Au, hold op. Hvad laver du? Stop det. Hold op. Hold op, forstå mig. Kom væk med dig. Hvad vil du? Hvor er jeg henne? Hvad er det her for et sted? Prøv lige at tjekke det ud. Det er i hvert fald ikke mit hus, det her. Hvad ved du? Kom væk med dig! Hvad vil du? Nej, hvad laver du? Nej, seriøst. Stop. Hvad laver du? Au! Tak. Hvad vil du? Hvad vil du? Nej. Prøv mig frem. Hvad er det? Ikke. En shovel. Måske kan jeg prøve at komme væk herfra. Kom så. Yes! Frihed! Yeah! Nej, en zombie. Nej. Kom væk med dig! Det er ild! Det er ild! Hjemme i sikkerhed.